Hvis du er konsulent, coach, freelancer eller på anden måde sælger B2B med din viden, din service, dine ydelser, så kan det være, at der er 4 spørgsmål, du har stillet dig selv. Hvordan prissætter jeg min ydelse, min service på en måde, der er rimelig for kunden og for mig? Hvad er de villige til at betale? Hvordan sikrer jeg en profitabel virksomhed? Og hvordan kan jeg øge priserne uden at miste kunder til konkurrenten? Og alle de spørgsmål, det er typisk nogen, som der er rigtig mange mennesker, der bruger rigtig meget krudt på i små virksomheder. Og derfor vil jeg virkelig gerne hjælpe dig til at indse, at det behøver ikke at være så svært. Der er nogle genveje, du kan bruge til at få svar på lige præcis de her spørgsmål. Og det er noget af det, vi arbejder med i det, jeg vælger at kalde B2B Premium Pricing Challenge. Og det er ganske enkelt, at jeg på 5 dage viser dig gennem nogle helt korte videoer, hvordan du sikrer, at du får prissat sådan så, at det er med stor tilfredshed for både kunden og for dig selv. Og i hver dag af de 5 dage, der får du mulighed for at arbejde på at implementere det her i din egen virksomhed. Og jeg giver dig til med sparring og feedback på det, sådan så at du går derfra med bedst muligt resultat efter 5 dage. Skal man dukke op på et specifikt tidspunkt i alle 5 dage? Nej, det skal man ikke. Du kan lave de her øvelser og det her, omsætte det her til din egen virksomhed, præcis på det tidspunkt dagen, du har lyst til. Jeg vil dog invitere dig til at bruge noget tid på det, for det er jo din virksomhed. Faktisk den tid, du investerer, den er proportional med, hvor stor en prisøvelse du vil kunne lave over tid. Se, jeg vil også være ærlig og sige, det er ikke et quick fix. Det her, det handler om nogle steps i en proces. Du kan bare starte den, du kan lave en kick-off, du kan lave en bootcamp allerede nu. Og hvis det har din interesse, så klik på linket.